Hej YouTube, det er Den Skøre Gamer, men som I kan se her, så er det her en fantastisk udsigt. En fantastisk udsigt, som I kan se her, ikke? Og der er masser af dyr dernede og sådan noget, man kan dræbe. Men jeg synes bare, at det første vi skal gå i gang med, det er at bygge nogle huse. Eller et hus. Og det skal være lavet af det her birketræ, fordi jeg kan godt lide det her birketræ. Jeg synes, det er meget pænt. Og vi skal også have noget mad, og det er derfor, jeg lige præcis fandt det her sted, fordi der er rigtig mange dyr, og så skal vi have nogle farme, så vi aldrig løber tør for mad. Og vi skal lige have nogle trætools, og så lige dræbe nogle dyr og få minet lidt. Og så tror jeg bare, at vi går i gang med at bygge vores hus. Men jeg vil gerne bruge det her sted, for jeg kan rigtig godt lide birketræer. Men det vi skal gøre, det er i hvert fald at mine. Det er den vigtigste ting, man kan gøre. Men det skal også være en lidt special episode, hvor det skal være noget, hvor vi ikke gør alt muligt, som vi bygger ikke alt det som andre. Fordi de fleste YouTuber, de bygger bare et firkantet hus, og så nu er vi færdige. Og så er vi klar, så klarer de bare Ender Dragon og sådan noget. Det skal stadig være lidt kreativt, det vi bygger. Og jeg har spillet rigtig meget på kreativ i Minecraft, fordi at jeg kan rigtig godt lide at bygge ting, men at bruge lang tid på det, jeg bygger. Så hvis I godt vil se noget af det, så er det nok mig, I skal kigge på, fordi at det bygger jeg rimelig meget af. Men nu er det her min første episode med gaming uden. Det er Den Skøre Gamer nummer 2. Og så jeg håber I synes det er okay at bare kigge på mig, og ikke kigge på ham den anden der, som rent faktisk er Den Skøre Gamer nummer 2, ikke? Men vi skal i hvert fald bare have de ting, man lige skal bruge til at starte med, for det er noget af det vigtigste. Hvis du har noget træ, så kan man jo ikke bygge noget hus, eller det kan man godt ud af sten. Men hvis ikke du har noget træ, så kan du få nogle tools, så der er nogle ting, man skal gøre, som andre YouTubere, de også gør. Man kan bare ikke leve uden træ i Minecraft. Men jeg tror, det skal hænge sådan ud over et hus, der hænger ud over her, den her lille sø. Og så skal der være en altan, så man kan kigge ud på alt det her og den der sø. Så nu har vi i hvert fald det, vi skal bruge for. Vi har brug for, og så skal vi bare ned og mine lidt. Det mest kedeligste, I kan kigge på, det er nok at mine, men det bliver man altså nødt til. I hvert fald rigtig meget lige her i starten. Nu gider jeg ikke den her pickaxe mere, den er meget grim, og den ligner chokolade, men vi kan ikke spise den, så jeg gider ikke kigge på den, fordi så bliver jeg bare chokoladesulten. Så vi skal have noget mere bedre noget. Noget, der ikke bare går i stykker, eller man kommer til at spise, men noget meget bedre noget. Imens så kan jeg lige synge en lille sang. Kage, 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 kage. Ja. Ja, der var så også lige en anden ting, jeg skulle sige, hvis ikke I vidste det. Jeg kan godt lide kage, for det har alle brug for at vide. Og hvis det her, det gør jeg kagesulten, så lev med det. Fordi
bare godt lide kage, og så synger jeg om kage hele tiden. Kage, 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 kage. Kage, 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 kage. Må jeg ikke få noget kage? Der er kun grønt kage. Jeg vil have noget brun kage. Chokoladekage, det er meget godt. Nu tror jeg, vi er nok sten. Nej, vi har ikke noget kul, så det skal vi også have noget af. Så kan man videre. Det her, det er bare kedeligt der. At sidde og mine. Der er noget kul. Nu skal det her kul bare dø. Det skal op i min mave. Og så kan han brænde oven i maven. Det er meget smart at have en brænde oven i maven. Det kan man også sige på en måde, man har faktisk, for ens maven er meget varm. Jeg ved ikke hvor varm, men den er meget varm. Nu kan vi komme op, for nu har vi noget kul, og så kan vi lave noget godt mad. Noget meget bedre mad end det der grimme, klamme mad, der ligner en stor grisebøf. Nej, det er kobøf. Har vi ikke noget grisebøf? Jo, det har vi der. Altså, hvis I skulle vælge nogle dyr, ikke? De skulle have i Minecraft. Hvad for nogen skulle det så helst være? Tænker jeg sådan lidt. Altså, I har brug for nogle flere dyr i Minecraft, det synes jeg. Jeg kan så også meget godt lide dyr, ikke? Men lav nu noget kød til mig med det samme. Ja, kød. Nu skal det bare ædes. Nu er det væk. Det er fandme stærkt. En hel ko på under 2 sekunder. Dejligt. Kød. Og så kan vi godt gå ned og mine noget mere. Så bliver det kedeligere, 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 kedeligere. Og til sidst, så er det bare mega kedeligt. Men jeg synes bare, at det er en god idé at komme ned i en grotte, for der er masser af jern. Og jern, det har man brug for, fordi så skal man lave jernhuse og alt muligt andet ting. Og jeg tror ikke, man har så meget brug for et jernhus egentlig. Så man har jo et træhus, og chancen for en creeper, den springer ens hus, ikke? Den synes jeg ikke er så stor, for det er meget sjældent, det er sket for meget. Og hvis nogen spørger, hvorfor jeg miner uden om gravel, det er fordi jeg hader at mine det. Det tager så lang tid. Og nogle de siger, der altid gemmer sig noget bag gravel, men det er aldrig sket for mig. Så. Jamen, så må vi op igen. Nu tror jeg faktisk, vi skal gå i gang med at bygge vores hus. Det er også pænt kedeligt, men så kan I også se nogle byggemetoder. Kat, du skal ikke klikke på mit tastatur. Så, det var bare lige min kat, der gerne vil spille lidt computer, tror jeg. Men, eller YouTube lidt, kan man også sige. Nej, nu kommer der zombier, så skal jeg lige have tvær klar. Så skal jeg også lige have en økse. Men det jeg har tænkt mig med det her hus, det er, at det skal sådan hænge ud over bjerget. Så skal der være sådan nogle små stylter, der går hele vejen ned, ikke? Det tror jeg kommer til at se meget nice ud. Og heller ikke så kedeligt ud. Jeg kunne måske også prøve at bygge en borg egentlig. Det kunne også være meget fedt. Det tror jeg vi gør, når vi har lige bygget mit hus.
ligge ude ved vandet. Eller det skal ligge sådan lige ved siden af vandet. Her nok. Så kan det få sådan en cobblestone kant hele vejen rundt. Så skal den nok være 10 ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og grund til, at de laver det hak der, det er fordi der, hvor der skal gå sådan en pæl ned, så skal den faktisk bare gå ind der. Ja, blæksprutter, det så fuldstændig handicappet ud. De ser ikke helt normalt ud. Jeg synes faktisk ikke, blæksprutterne i Minecraft, de er så pæne. Jeg synes godt, de kunne gjort noget mere ud af dem. At deres arme, de ikke bare var helt sådan, helt stive. Fordi det ser sådan lidt dumt ud. Men det bliver så bare en testepisode, som varer omkring 10 minutter. Og de er snart gået, så jeg mener, det er mig, der tæller forkert, fordi at ja, jeg lavede lige en lille fejl med stopuret, så jeg tror bare, vi afslutter nu. Ses YouTube. Håber I nu den her episode. Eller testepisode. Lille form for gameplay om Minecraft. Og hvis I kan lide det, så laver jeg mere af det. Hvis I ikke kan, så laver jeg ikke mere af det. Ses.